Godt. Vi skal se, hvordan man opretter mapper til et hold og ændrer rettighederne til redigere, så eleverne kan uploade til mappen. Vi starter i EduLive-skallen her. Man kan gå ind på sin hold flere måder. Den nemmeste måde er i den mappe, der hedder hold her, eller i listen herover, der hedder mine hold. Lad os sige, at jeg vil oprette en mappe til 2x fysik, så trykker jeg her. Så kommer der en ny skærm, hvor jeg kan se mappens Google-drev her, som jeg klikker på. Nu kan jeg simpelthen oprette en ny mappe, som jeg kalder test til screencast. Sådan. Nu står den nye mappe her. Den nye mappe har desværre ikke redigeringsrettigheder til holdet. Så jeg skal lige ind og højreklikke til del. Og så kan jeg vælge herude, kan redigere. Så skriver jeg 2x fy, eller hvad mit hold nu hedder. Og så kan jeg vælge at sende besked per e-mail eller ej. Hvis jeg trykker OK her, så kan holdet redigere i mappen. De kan uploade dokumenter til det osv. Det vil jeg ikke gøre nu. De skal ikke have en mail. Det var det.